Kina buldrer frem. Det 21. århundrede bliver domineret af Kina, og kinesisk er på vej til at blive et verdenssprog. Men skal vi så være bange eller tage udfordringen op? Rektor Dorte Enger og professor Niels Egelund har begge været i Kina. De har hver deres bud på et svar. Og eleverne på Niels Stensens, hvor man har kinesisk fra 6. klasse, har deres helt egen opfattelse af den gule fare. Chris, hvordan er det at have kinesisk? Det er meget sjovt, fordi det er anderledes, og det er noget andre skoler ikke har. Og der har jo været, der er meget mere, at nede i Kina kan man få gode jobs og sådan noget, så det er jo derfor, vi har det. Stadig flere skoler og gymnasier, de sætter kinesisk på skoleskemaet. Hvad er det et udtryk for? Ja, det er et udtryk for, at vi tror, at vi kan klare os på engelsk, og så kan vi gebære det i hele verden. Det er noget, der hører det forrige århundrede til. Når Kina bliver den dominerende nation, lige rundt om hjørnet, så er det klart, at så er man også nødt til at kunne noget kinesisk. For det er en væsentlig del af vores samhandel og vores udvikling kommer til at foregå. Så selvfølgelig putter man kinesisk ind. Hvad vil du bruge kinesisk til? Jeg tror, folk vil synes, det er imponerende, hvis sådan, jeg kan kinesisk, og det vil folk da helt klart synes er imponerende, at du måske også få lettere ved at få et job så, hvis du skal have et internationalt job. Altså. Hvorfor er kinesisk vigtigt i dag? Det kan man sammenligne med dengang latin var vigtigt for flere tusind år siden, eller måske knap 2000 år siden. Og det er jo fordi, at det er et verdenssprog. Og det er jo desværre sådan, at det, der gør, at et sprog bliver ved at lære, det er jo ikke altid dets skønhed, eller hvordan det er udtalt, og den skønlitteratur, der er skrevet på sproget, men det er dets anvendelighed. Og i og med, at kinesisk nu bliver meget anvendeligt, fordi de er nogle store handelspartnere, og de tjener mange penge, så begynder det at blive vigtigt at lære sproget. Så altså, det er jo den pragmatiske side af det, og den kender vi jo fra menneskehedens historie. Altså, man lærer de ting, man har brug for. Nu hører vi jo alt det her med, at det er Kina, der er ved at få magten og sådan noget. Og det kunne hurtigt være, også selvom man måske ikke tager til Kina. Altså, nu vil jeg gerne selv til Kina, men det er jo ikke sikkert, at jeg lige får det gjort. I hvert fald ikke sådan lige nu. Men altså, der kan jo også hurtigt sådan, lige pludselig være flere kinesere her, eller de steder, hvor man måske gerne vil søge job, eller sådan noget. Hvad siger eleverne til, at de skal have kinesisk i stedet for eksempel spansk? Altså, jeg tror, de har en fornemmelse af det, at de er med på noget, der er spændende, og noget, der nu får medieopmærksomhed, og nu også indvielsen af vores Confucius Classroom. Det gjorde jo, at at der kommer noget eksotisk og noget energi og noget succeshistorie over kinesisk, som folk godt vil identificere sig med. Og det er jo også derfor, det er blevet sådan en bølge nu, at nu skal alle skoler, ikke alle, men mange gymnasier skal have kinesisk, og nu er det der, at det brænder på. Nu er det der, hvor man kan grave guld. Du har også undervist på kinesiske skoler. Hvad har overrasket dig mest ved at komme til en dansk skole? I det første år var det lidt chokerende for mig, da jeg stod foran elever, og så der forventede jeg, at eleverne er klar, og de har bøgerne klar, og sidder stille og venter på lærerne og for at undervise. Og det er det ikke. Der er jeg nødt til selv skal skabe et billede af mig selv som lærer, for at eleverne kan vise respekt for læreren. Hvad var din første reaktion, da du mødte kinesiske elever? Det var at se, hvor roligt og ordentligt det hele det foregik. Det mindede mig mest om alt om min egen skoletid. Det var bare endnu mere roligt og endnu mere ordentligt, end skolen var i 1950'erne i Danmark. Og hvordan var forholdet mellem lærerne og eleverne? Men jeg vil ikke sige, at man mærkede, at der var en stor afstand, og det var ikke således, at lærerne står og taler ned. Og der var ikke den arrogance overhovedet, som jeg selv mødte i min egen skoletid. Men der var tværtimod tale om en meget høj grad af anerkendelse med et positivt kropssprog. Og jeg har overhovedet ikke hørt skæld ud eller beklagelser over for eleverne på noget som helst tidspunkt i alle de mange klasser, jeg så. Og hvad er den største forskel på danske elever og kinesiske elever? De kinesiske elever, de er vant sig til at være klar til undervisning, til modtage undervisning og sidde stille. Som danske elever, så ville det meget normalt, at de ville afbryde lige lærerne, og hvis de ikke forstår, eller hvis lærerne gør det for hurtigt eller for besværligt, de kan ikke følge med, for eksempel. Så ville det ret finde op til sig lærerne. Det her, det kan jeg ikke følge med. Jeg vil sige, at den danske folkeskole er kærlig, men slap. Og når den er det, så er det fordi tingene ikke nødvendigvis starter til tiden, og det gør ikke noget. Læreren har meget omsorg, også for den elev, der kommer 10 minutter for sent, eller de elever, der forlader undervisningen midt i det hele, går læreren så ud og henter en igen og spørger dem, hvad var det, hvorfor gjorde du det? Så noget vil slet ikke forekomme i Kina. Det er så ikke kun de danske elever, der kommer for sent. Du har også lavet en undersøgelse af, at lærerne kommer for sent. Hvor meget kommer
danske lærere i gennemsnit for sent? 5,6 minutter på en lektion på 45 minutter eller 50 minutter. Procentuelt så er det en meget stor del. Kinesiske lærere, de er i klassen mindst 5 minutter før undervisningen starter, har det hele klar med PowerPoint, og eleverne kommer ind, og jeg vil ikke sige, at de går i takt, men de kommer i hvert fald ind og går rundt og sætter sig ved bordene, og så er man straks i gang. Du var for nylig på studietur sammen med andre gymnasierektorer til Kina. Hvad var din første reaktion, da du mødte de kinesiske elever? Det gav mig det billede af, at undervisning i Kina, det er det samme som sport i Danmark. Så man betragter det som en coachingsproces, hvor folk de skal nå nogle præstationer. Og det betød, at de der, når de går ud og laver gymnastik, eller de sidder og masserer deres øjne efter timerne, det er jo for, at de spiser sund mad på de der gode skoler, jeg var på. Ikke? Det er jo alt sammen for at sikre, at præstationen bliver så god, som den kan. Fordi man ved, at ligesom i sport, at det hele menneske skal stimuleres for at nå det bedste. Sindet skal være fokuseret og i ro. Kroppen skal være velfodret og veltrimmet. Og der skal gives en rigtig dosering af undervisning og også selvvirksomhed fra elevernes side. De deltog jo også aktivt i undervisningen. Den største fordel er, at tiden bliver brugt 100% effektivt. Og at alle eleverne i øvrigt er topmotiverede, og de arbejder. Der er en helt anderledes arbejdsomhed og en kultur for, at vi knokler, end der er i Danmark, eller i Vesten i øvrigt, hvor vi er langt mere afslappet. Jeg holder rigtig meget af vores elever. Men jeg synes, og de er så søde og åbne og også meget kritiske, vores danske unge mennesker. Men de kommer for sent til timerne. De render ud og ind af dem ofte. De har deres mobiltelefon eller deres computer klar til at være online selv i timerne. De har mange engagementer rundt omkring uden for skolen. Og jeg synes, altså, de når ikke helt det, de kan. Det de kunne nå, hvis de virkelig havde fokus. Hvor tit sker det, at en dansk elev kommer for sent? Det er det normalt, tror jeg, som jeg oplever. Og det er derfor, så sagde jeg til eleverne næste gang, og hvis det kommer for sent til timerne, så skal det sige det på kinesisk. Undskyld lærer, jeg kommer for sent. Hvordan siger man det? 对不起，我迟到了。 Når vi så kan se, at vi i Danmark faktisk ikke er særlig gode, og vi har en meget høj andel af dårlige elever, mens de ikke har det i Finland, mens de ikke har det i Singapore, mens de ikke har det i Kina, så fortæller det, at der er noget rivegalt. Hvad er den største forskel på kinesiske elever og danske elever? Mange danske unge, de er nydelsesfokuserede og oplevelsesfokuserede, hvorimod kinesiske unge, de er præstationsfokuserede. Hvorfor kommer debatten om Kina først nu? Det er fordi vi fik PISA-resultaterne, hvor vi så, at Shanghai pludselig overhaler alle andre. Og vi kan nu se, at dem, der ligger øverst i PISA, altså selv Finland er kommet lidt nedad her og der, men ellers så er det altså Shanghai og Singapore, Korea og så lige Finland, der klarer sig godt. Og det er klart, at i et internationalt globaliseret videnssamfund, så er vi altså nødt til at være lige så gode som de bedste. Og så hjælper det ikke, at alle de vestlige lande, andre vestlige lande, bortset fra Finland, til dels Canada, at de ligger så langt ned, fordi det betyder simpelthen, at forskningsarbejdspladser og sådan noget, de går tabt for os danskere. Så det er utrolig uhyggeligt. Men jeg ved ikke, hvad det er, de er bange for. Altså, frygten har vel, jeg kan huske fra barn, der har man da talt om den gule fare. Altså, det er jo et kæmpe land, og deres kontrol og deres målrettighed kan godt virke skræmmende. Det er vel angsten for, truslen mod ens eget verdensbillede, fordi man ikke tør se sig selv i øjnene. Altså, hvis man virkelig synes, man selv er okay, og man har respekt for sin eget verdensbillede, så bliver man jo ikke bange for andres. Så kan man se andre som noget, man kan gå i dialog med, og man kan sortere og sige, hvad kan jeg bruge, og hvad kan jeg ikke bruge. De er bedre end os nu. Altså, de kan flere ting, og de har et bedre fokus, og de er bedre uddannet, mange af dem. Og det er klart, at hvis vi nu ser det på det område, der hedder overlevelse, omkring om vi har nogle muligheder for som land at kunne brødføde vores borgere og tjene penge nok, ja, på det punkt kunne man godt blive lidt bekymret, om det er os, der ender med at blive fabrikken, og Kina, der ender med at være dem, der leder og fordeler arbejdet.
Når vi nu taler om kreativitet og siger, at kineserne de kan bare producere, de kan ikke opfinde. Hvis vi ser på den vækst, der er i antallet af patenter, som bliver udtaget i Kina i øjeblikket, hvis man ser den vækst, der er i videnskabsfolkets internationale publicering, så er de på vej forbi os andre lige rundt om hjørnet om 3-4 år, så har de overhalet Vesten, og i 2019, så vil de også overhale os økonomisk. Så har vi fået baghjul alle sammen. Så kan vi sidde tilbage og så sige, nå, hvad var det lige, der skete her? Og hvordan skal vi se på den udvikling? Skal vi være bange for Kina? Jeg vil ikke sige, at vi skal være bange for Kina, men man kan godt frygte lidt, hvad det egentlig er, der vil ske fremover. Når verdens mest dominerende nation, uddannelsesmæssigt og økonomisk, i løbet af i hvert fald de næste 10 år, samtidig er et land uden demokrati og ytringsfrihed og den slags, så kan man godt blive lidt bange og sige, jamen er det så vores vestlige velfærdsmodel, vores demokratiske model, som begynder at falde fra hinanden, og bliver vi så overhalet af nogen, der har et fuldstændigt anderledes menneskesyn? Det synes jeg er lidt uhyggeligt, så vi skal være en smule bekymrede. Jeg synes ikke, man skal ud i det der håndelige, at vi ved bedre, og vi er fantastiske i Vesten, og de kan slet ikke finde ud af det, og de er onde mennesker, der ikke overholder menneskerettighederne, og de har et dårligt politisk system. Fordi så skal man måske også lige kigge lidt på os selv, hvor godt vi nu gør det. Altså i USA har man jo også dødsstraf, og i dag her i vores kultur hænger man folk ud i pressen, og man har forskellige måder at marginalisere og udgrænse mennesker. Så derfor vil jeg sige, at det er mere vigtigt at prøve at gå ind og forstå, hvordan er kineserne blevet, som de er blevet. Hvad har deres forudsætninger været? Hvorfor har det været det valg, de har truffet? Og hvorfor er vi derhen, hvor vi er? Det synes jeg er meget vigtigt. Hvordan kan vi bruge frygten for Kina konstruktivt? Det er ved at vende blikket på vores eget system. Det er helt grundlæggende at sige, jamen den respekt, der er for undervisning, for uddannelse, for læreren, som ikke eksisterer i ret høj grad i det vestlige verden, bortset fra Finland, den skal vi have tilbage. Vores største problem er den kulturelle prægning af vores unge, synes jeg. At vi har nogle unge mennesker, som er søde og dejlige, og de er engagerede, og de vil mange ting, men de mangler nok noget fokus, og de har slet ikke en oplevelse af, at uddannelse er et privilegium, og at levebrød, det er ikke noget, man kan tage som en selvfølge. De er lidt forkælede, samtidig med, at de er forsømte. I virkeligheden er den kinesiske skole meget mere rummelig end den danske, som formentlig er den mindst rummelige i hele verden. Vi er det land i PISA, der har ekskluderet flest elever. 8,12% af alle elever i Danmark, som skulle have været med i PISA, kommer ikke med. Fordi de bliver vurderet til at være handicappede, så det kan de ikke finde ud af det her. Og mange af dem, det er jo så dem, der går i specialskoler, hvor vi også begynder at have verdensrekorden. Det er flovt. Hvorfor være bange? Altså, man ved ikke, hvad i morgen bringer. Så er det bedre at i virkeligheden at prøve at lege lidt med det og sige, hvad er det Kina har, som vi kunne lære lidt af, og hvad har vi, som de kan lære lidt af. Og så tror jeg også, det er meget vigtigt, at vi får en værdig og en stærk dansk og europæisk identitet, for ellers gider de jo ikke os. De gad også dernede i Kina, fordi vi havde Niels Bohr og Søren Kierkegaard og H.C. Andersen, fordi vi har nogle meget kreative, spændende mennesker, der har været skæve, og hvor der er plads til deres skævhed, der kan udfolde sig. Det kan man ikke i den totale præstationskultur, for den er for enøjet, og den er for angstpræget også. Tak skal I have. Hvordan siger man det på kinesisk? Xie xie. Xie xie. Xie xie. Xie xie. Xie xie.